Opskrift på rødbedeboller. Du skal bruge 1 kilo mel, 700 gram koldt vand, en teskefuld tørgær, 28 gram salt og en stor rødbede. Riv rødbeden fint. Fyld vandet i skålen først, og derefter melen, og til sidst tørgæren oveni. Tørgæren bør ikke komme i forbindelse med vandet, inden det bliver æltet. Kør mel og vand og gær sammen, så det bare er vådt det hele, og tilføj derefter rødbedet. Og kør det sammen, så det hele er blandet sammen. Når det er blandet, skal det hvile i et kvarter, og derefter skal det så køre ind til, at dejen slipper skålen rundt i kanten. Og derefter skal det igen hvile et kvarter. Og der kører dejen til den bliver pænt blank. I mellemtiden kan du lige smøre 2 kondibøtter, så de er klar til dejen. Når dejen den er kørt blank, så tilsætter du salten og lad dejen køre 1 minut. Så er den færdig med at ælte. Du kan eventuelt prøve at trække i dejen, så skal det gerne kunne hænge pænt sammen og trække et glutenvindue. Det er ikke så vigtigt. Kom nu dejen i 2 kondibøtter. Og så folder man dejen ind under sig selv for alle siderne. Og det gøres i 3 gange med en halv times mellemrum. For at stramme dejen op. Når dejen den er hævet til cirka dobbelt størrelse af, hvad du tog den ud af røreskålen med, så kommer den i køleskabet. Og lad den stå natten over. Den kan også stå i 2 dage. Det gør ikke så meget. Den lysrøde farve forsvinder stille og roligt. Måske det er noget med ilten at gøre. Men bare i køleskabet. Så tager du den ud og drysser med eventuelt durumel eller havregryn. Og skraber kanterne fri med en spatel eller hvad du lige har. Så vender du den ud på bordet. Du kan eventuelt vælge dejen ind over sig selv, hvor den våde side så mod hinanden, så bliver bollerne lidt højere. Så hakker du bollerne ud med en spatel, og lægger dem på en bagepapir, og skubber dem ind på din varme, enten bagesten eller bagestål. Og jeg plejer at forvarme min ovn til 300 grader, og så skrue ned på 250 grader, almindelig over undervarme, og så smide en deciliter vand ind i bunden af ovnen, når du putter dem ind. Så får du damp, så bollerne kan udvide sig, og får en dejlig sprød skorpe. Så skulle de gerne se nogenlunde sådan her ud. Held og lykke med det.